Ja, med det her sidste lille stykke, jeg har fået lavet, så er vi faktisk nået så langt, at nu er vi næsten fremme med det der stykke, jeg tidligere arbejdede meget med. Altså det der stykke, hvor det skal være meget syret, ikke? Fordi nu begynder det at handle om tiden. Nu kigger de altså lige fra deres egne små cirkler der i hjemmet og så videre, ud af vinduet, ikke, og ser, hvad er det egentlig for en verden, det her. Og det er jo sådan set den verden, som deres kommende barn skal vokse op i, og hvordan ser den ud, og synes de egentlig, den ser særlig godt ud, og kan man ikke også være lidt bekymret for, om det nu også er en verden at bringe et barn ind i. Og det er jo det stykke der, jeg tidligere arbejdede rigtig meget med, altså det var ligesom der, energien søgte hen, og jeg synes det, jamen jeg tror egentlig bare, jeg synes det var sjovt at skulle prøve at lave et eller andet, der var helt vildt syret, ikke? Altså, og havde det der præg, ikke? Af, okay, du, så er vi tilbage til det, den gang der, ikke? Hvor at have hastårene bebølget lige livligt over det ganske land, ikke? Men altså, nå, bortset fra det, altså, det jeg egentlig ville frem til her, det er netop med forløb, og hvad skal der laves, og hvad mangler der alt det der, ikke? Og prøv lige at høre her en lille stump af vores grovskitse, altså, og det er ikke så meget med, altså det er jo i alt dens ufuldkommenhed, men det er lige meget, fordi det er ikke det handler om her. Det her, det handler om forløbet, altså hvad kommer vi fra, hvor skal vi hen, hvad skal lede hen til hvad, og så videre og så videre, ikke, alle de der ting. Og det er jo lige præcis det vi har lavet den skitse for. Det er jo altså for at lige hele tiden kunne have overblikket på det er okay, nu kommer den passage, og nu kommer den passage, og så videre og så videre. Og så kunne arbejde ligesom med hver passage, og kunne sige, okay, hvad har vi med materiale, hvad mangler vi? Har vi noget, der holder? Har vi ikke noget, der holder? Skal der laves et eller andet? Og hvis der skal laves noget, hvad skal det så være? Og så prøv lige at høre her. De har talt om, hvad de kan finde på. Sidder der som to gamle, der intet gider mere. Kolonihave og katte, de har fundet sig til rette, og et medlemskab af bogklub giver dem ting at læse i. De har endelig fundet rytmen, før det hele er forbi. Den verden vælte, men på hovedet og ned smelte. Det er slut med fred og ro og stille aftenstund. Nu skal der skiftes blære, og meget, meget mere brillen og larm for styrer hver en blund. Kaffe tåren får de ikke, der skal laves andre drikke, der skal varmes mælk og digge, men det er da det, de ønsker, er det ikke. Barnet, hvad er det for en? Sød eller strid, arter det sig ret. Mund, det brækker sig i skabet. Mund, det tegner på tapetet. Kan de klare alt det, som de nu skal kunne? Hvorfor skulle det også være lige nu? Men trods bøvl og besvær, er det vist det hele værd. Man siger jo, det er den store lykke.
ønske. Det er da det, de ønsker, er det ikke. Bekymring, bekymring, det er da vist lidt farligt. Bekymring, bekymring, hvor dæmon i forsvarligt og de unge mennesker som går. I sandaler og med deres lange hår. Hvad er det for en verden, hvor et barn skal have sin færden? Er den overhovedet til at leve i? Kan det trives, kan det træde sig en sti? Yeah. Og hvis vi ser på det stykke, så har vi jo så nu lige fået en rigtig spændende ting i kassen her med, at, at det, den der med varme mælk og digge passagen der er altså nu blevet til et lille ministykke heavy metal eller noget, der ligner. Der er der i hvert fald lidt mindelser om et andet af mine favoritbands i den hårde ende. Det gamle Alice Cooper, det var vist det, jeg kom til at lade mig inspirere af. Ah, okay, der er også lidt af sådan den voldsomme passage i Stairway to Heaven med lidt Zeppelin. Nå, lige meget. Men det har vi jo i hvert fald nu. Så det vil sige, vi har et, vi har det her stykke her, vi lige har fået lavet, det her. Nu skal der skiftes bleer, og meget, meget mere vrælen og hyfer styrer hver en blond. Kaffetåren får de ikke, der skal laves andre drikke, der skal varmes mælk og digge, men det er da det, de ønsker, er det ikke. Barne, barne, hvad er det for et sød eller strim? Er der det sig ret? Mon det brækker sig i skabet, mon det tegner på tapetet. Kan de klare alt det, som de nu skal gå? Hvorfor skulle det også være lige nu? Yeah. Og så fra den gang, vi sad og legede med at lave syre, der har vi et stykke, der begynder her. Hvad er det for en verden, hvor det barn skal have sin færden? Er den overhovedet til at leve i? Kan det trives, kan det træde sig en sti? Det er sådan en sær urolig tid. Ingen skønner på nøjsomhed og fjell. Blomster, børn og ungdomsoprør kræver en mildbare her, mens de råber om en utopisk sag. De taler om den store vending, peace and love and understanding, men hvordan skulle det kunne lade sig gøre? Sådan rent praktisk må man spørge. Ikke flere krige, nu skal vi have fred. Det lyder smukt med al den snak om kærlighed. Men er det ikke bare luftkasteller, uden hold i det, der gælder?
Det vil jo så sige, at det vi har til at ligge og hænge, og som der måske skal gøres et eller andet ved og med, det er jo så det stykke her. Hvorfor skulle det også være lige nu? Men trods bøvl og besvær, er det vist det hele værd. Man siger jo, det er den store lykke. Det er da det, de ønsker, er det ikke. Bekymring, bekymring, det er da vist lidt farligt. Bekymring, bekymring, hvor dæmon i forsvarligt. Og de unge mennesker som går,
i sandaler og med deres lange hår. Hvad er det for en verden, hvor det barn skal have sin færden? Er den overhovedet til at leve i? Ja, altså, på nuværende tidspunkt med det skitse materiale, vi har til det, så er den lidt kedelig, den passage. Der kunne godt gøres et andet for at live den lidt op, altså, på flere måder, altså. Ja, altså, jeg synes ikke bare, den kan være sådan der. Der skal være et eller andet. Og lige nu er jeg ikke helt sikker på, hvad det lige skal være. Men et eller andet skal der ske, altså, ellers bliver det. Altså, den er kedelig, som den er lige nu. Og det skal den ikke være. Der skal ske et eller andet, der ligesom holder liv i den, og får den til at være vågne op, og så videre. Og det kommer jeg nok lige til at overveje, hvad pokker det skal være. Og også i forhold til at tænke, jamen okay, vi kommer fra heavy-passagen og skal hen til syre-passagen. Okay, man kan sige, at det er beslægtet udtryk, så det egentlig burde det ikke være så svært at forbinde. Men nu sagen den, at der er alligevel, det er alligevel trods alt, altså selvom det ikke er et meget langt stykke, sådan i forhold til nummers længde i sin helhed, så er det alligevel et pænt stykke. Det er ikke bare sådan 4 eller 8 takter, for havde det bare været det, så ville man kunne lave en mere direkte overgang, hvor man siger, okay, vi har 2 beslægtede udtryk, så glider vi bare umærkeligt fra det ene over i det andet. Sådan gør man det, ikke? Og det ville passe til, at hvis der lige var nogle ganske få takter, at det så kunne være en overgang fra det ene til det andet. Men når der er så langt stykke, som der er her, så bliver der nødt til at ske noget andet. Og hvor der kan det måske være en idé at tænke lidt i en kontrast, at tænke, ja okay, det skal være flankeret af 2 på en eller anden måde beslægtede udtryk. Ikke? Og så kunne der jo godt ligesom søge over i noget helt andet indimellem, så der ligesom bliver en fornemmelse af at nu tager vi lige en smuttur over i noget andet. Ja, jeg ved sgu ikke, altså, nå, det er bare overvejelser, det her, og lige nu, jamen som sagt, lige nu ved jeg ikke helt, hvad der skal ske, det er den passage, men altså, et eller andet skal der ske, for den er røvsyg, som den er, og det skal den ikke være. Der skal ske et eller andet, så den bliver spændt op og kommer til live, og det må jeg så prøve at finde ud af. Men igen, bevægelsen, flowet, sammenhænget, hvad kommer man fra, hvor skal man hen, og så videre, og hvad skal lede hen til hvad. Altså, hvis vi lige klipper det sammen med heavy-passagen, og så skitsen af det, der skal være ind imellem, og så syre-passagen, så vi altså faktisk får hørt den passage mellem de 2 ting, den reelt skal ligge imellem, så kan det være, at der sådan dukker et eller andet op, hvor man siger, nå ja, men det skal jo selvfølgelig være. Og hvor man ikke ser det, før man ligesom hører det i bevægelsen, flowet, whatever you wanna call it. Så lad os lige prøve det. Nu skal der skiftes blære, og meget, meget mere vrælen og yfer, styrer hver en blånd. Kaffetåren får de ikke, der skal laves andre drikke, der skal varmes mælk og dække, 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 men det er der, det de ønsker, er det ikke. Barne, barne, hvad er det for et sød eller strim? Det er sig ret.
Mund, det brækker sig i skabet. Mund, det tegner på tapetet. Kan de klare alt det, som de nu skal kunne? Hvorfor skulle de også være lige nu? Men trods bøl og besvær, er det vist det hele værd. Man siger jo, det er den store lykke. Det er da det, de ønsker, er det ikke. Bekymring, bekymring, det er da vist lidt farligt. Bekymring, bekymring, hvor dæmon i forsvarligt. Og de unge mennesker som kom i sandaler og med deres lange hår. Hvad er det for en verden, hvor det barn skal have sin færden? Er den overhovedet til at leve i? Kan det trives, kan det træde sig en sti? Det er sådan en sær urolig tid. Ingen skønner på mig som hed og fjell. Blomster, børn og ungdomsoprør kræver en mildbare har. Mens de råber om en utopisk sag. De taler om den store vending, peace and love and understanding. Men hvordan skulle det kunne lade sig gøre? Sådan rent praktisk må man spørge. Ikke flere krige, nu skal vi have fred. Det lyder smukt med al den snak om kærlighed. Men er det ikke bare luftkasteller, uden hold i det her gælder? Den ting er kvinden blev frugt som vi. Bære på din lille pige eller dig. Og måske så er dig sammen. Er i livets brænde.
sig på himlen. Er der spor af en kosmisk kærlighed, kunne der være lidt om snakket, ja, det vil. Alting er forandret nu, og verden blevet ny. Den gule ubåd sejler på en marmelade sky. Alle disse babydele har de fået købt. Det hele babyseng, ja, her er rammen fra. Han banker brødder sammen, mor. Hun læser instruktion. Bekymret sig for million. Er de kommende situationer? Hun spiser sundt og indtager urtedrikke. Det er da det, de ønsker, er det ikke. Ja, jeg viser sgu ikke lige umiddelbart. Altså, den kommer til lige at... Det skal jeg lige have tænkt lidt over. Den skal lige ælte lidt. Det var et udtryk, Frank Jæger brugte. Han sagde, at man har en idé, og så ligger den og ælter i baghovedet, og så har de rundt og foretager sig alle mulige ting, og så står man nede ved brus og snakker med en eller anden, og det ælter videre, og så på et eller andet tidspunkt bliver det til et eller andet, ikke? Altså, det er jo lidt ligesom... Når jeg taler om det der med den inspirative proces, altså hvor det, okay, det er noget lidt andet, ikke? Fordi der er det et eller andet med, at man får et input, og så bliver det fordøjet, og så sker der et eller andet, ikke? Men der er også noget med, når man sådan går med et eller andet og tænker, hvordan løser jeg lige den, og hvad er lige den rigtige løsning? At så kan det være en god idé lige at gå lidt tid og lige tykke lidt på den og gå og overveje lidt. Og så lige pludselig, så siger man, ja, selvfølgelig, det er da sådan, det skal være. Og hvor det bare står fuldstændig klokkeklart, ikke, at man nærmest hører det, ikke? Altså hver gang man hører, og altså for eksempel med det her, ikke? Ja, så ville det være sådan, at hvis jeg sad og hørte det her forløb, vi lige har hørt, at så ville der komme et eller andet tidspunkt, hvor jeg simpelthen, når jeg hørte den her råskitsepassage, vi har klippet ind imellem de der to mere bearbejdede steder, at så ville jeg simpelthen inde i hovedet høre, ja, det er det, ikke? Altså, det var faktisk det, der skete med den der heavy-model, der kunne jeg helt sådan klart høre... Altså, rå guitar der, ikke altså. Jeg ved ikke, var det Stairway to Heaven? Det var det måske lidt. Det ved jeg sgu ikke, om det var. Eller om det var noget andet. Jeg tror, det var en blanding. Altså, Titanic Overture med Alice Cooper. Og så deres flotte suite der med Say Second Coming og Ballad of Dwight Fry. Og så med The Who, I'm in Tune, tror jeg egentlig var den, der spøgte rundt et eller andet sted, ikke? Men jamen det er jo igen, ikke? Men der har vi det der med den inspirative proces, ikke? Alt muligt, man får alle mulige input, og de kommer ned i dybet og ligger og ruder rundt, og så kommer det lige pludselig op som et eller andet. Og det kan godt være, at det bliver det igen, der sker, ikke? Altså går jeg og lytter på nogle ting, og så vender jeg lidt tilbage og lytter på det her, og så går jeg lidt væk fra det igen og hører nogle andre ting, ikke? Og så hører vi lidt Who, og så hører vi lidt Purple og sådan lidt forskelligt, og lige pludselig siger yes, det skal være sådan, ikke? Men ja, come a times, come a road, og så er det altså.